alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal mig og Bartom prøve den nye sæson i Fortnite. Ja. Bartom, er vi enige, det er mega svært at komme ind i klogen nu. Man skal både have en bombe og ødelægge sådan 3 eller 4 turrets, der skyder på en. Og de har sådan 750 HP. Og så, når man slår en bombe, så kommer der en masse bots, man skal have dræbt, før man kommer derind. Så det er mega svært at få. Jeg har haft ondt i benene her til morges. Han har jo set, at jeg har fået et nyt navn. Ja. Jeg er Balle. Og jeg er Sally. Ej, du er bare Jelle. Det er Balle og Jalle. Ja. Er det bare mig, eller er kloget stoppet allerede? Er der allerede nogen, der har brugt ind i kloget? Det er helt stoppet. Okay, nu kører det igen. Det var bare fordi, det var ved at stoppe. Der er som hvis du godt... Har du set, at toget, det der andet tog, det bare fuldstændig står stille nu? Ja, jeg tror, det står... Det kunne være mærkeligt, hvis der kørte 2 tog. Nej, det kunne ikke være mærkeligt. Det kunne være fedt. Ja, fordi... Altså, især i den her sæson, så der var 2 tog, man kunne røve. Der er ikke kommet så ærligt mange nye våben af vinde i verden. Jo. Nej, men... Der er ikke kommet så mange... Okay, jeg tror kun, der er kommet et nyt våben, der er sådan... skydevåben. Men der er også kommet det der Batterson. Bare så man... Jeg troede, du er et menneske. Hvad? Du er et menneske, jo. Hvor er lister? Hej Botski. Ej, jeg dør til en bot. Bare dem, jeg Okay, de der bots. Ready up. Altså, botsen er også sindssygt den her sæson. Nej, jeg tror bare, det var en eller anden menneske, der kom. Så skal vi bare lande? Den er som ikke sige. Ja, fordi der er sådan... Men nej, hvor lander du hen? Ikke sige. Bare som er vildt, det er mega mærkeligt, at der stadigvæk er nogle af de gamle steder, og så bare kommet 4 nye steder, så er der 2 steder, der er blevet fjernet, fordi der hvor Crime City, Snini Shaft, og eller jeg tror, der er blevet fjernet 3 steder, så der er blevet sendt 4 nye steder. Jeg håber, vi kan komme lidt længere i det her game. Okay, der er faktisk lidt mange, der lander med os. Eller Så er vi nødt til at spille 20. Hvad? Vi er nødt til at spille 20. Og jeg lander på en øst og en shotgun. Jeg lander på en shotgun og en kist. Eller de der... Ja, jeg har en dynamit allerede. Så har vi den her på. Den er jo sindssyg. Den der. Kan ikke lige... Og der er faktisk et menneske herinde. Ja, sådan 2 games i streg, jeg spillede. Første gang jeg spillede, der var der seriøst nogen. Der er en herinde. Der er en her. Der er mig. Der kommer han. Der er en med frost herinde. Der er en med frost herinde. Okay, hun er heroppe. Godt, Barton. Der er en til. Nej! Eller det er sådan, jeg synes heller ikke, at det er særlig flot. Jeg kan føle, det ligner ham slet ikke. Nej. Altså, det er ikke fordi YouTuberne er dårlige, men det ser bare mega grimt ud. Bartom, må jeg gerne købe botten, fordi jeg har næsten fuld guld. Jeg har fuld guld i den her sæson, men nu har jeg 3.971. Jeg er 5.000. 5.000 allerede? Ja. Jeg har haft 4.000, det jeg har nu, og 5.000. Det er de forskellige beløb, jeg har haft. Jeg har haft 5.000. Jeg gider ikke bruge dem, så du bruger bare dine. Ja. Det magter ikke.
Der kommer en og lander med os. Der er 2 bots heroppe, det er lidt mærkeligt. Eller er det ikke særlig mærkeligt? Jeg har allerede fundet det der bat. Det er det første, jeg overhovedet ser. Skal du bare med dig? Ja. Der er også den der pistol der. Den er også okay, ham der, han hacker sygt meget. Ham der, han hacker sygt meget. Ellen. Ja, hvad gjorde han det? Han havde fuld shield. Og han havde først lige landet. Jamen, i 20 har man det der 50, men han havde 100. Så hacker han sygt. Jeg smutter op inden Men det er irriterende, den der launchpad, der kan man kom bruge de der bomber der. Det er irriterende, den OG launchpad, der kom tilbage, fordi at den fylder i ens inventory, den anden den kommer der bare derinde, hvor man kan se sin match og sådan noget der. Altså, jamen, man kan jo bare smide den, og så skal man bare sætte den op igen. Bare lige. Men jeg synes stadig også, at den der anden der var bedre. God med den der. hvad? Er det der ikke sådan nogen, der den der, jeg har markeret, det er ikke nogen super. Jo, den scanner bare, jeg har allerede 2 af dem. Okay, grunden til, at jeg ikke ved så meget, den er spillet, fordi jeg ikke spillet ligesom dig. Det er bedre end sidste sæson. Man sætter dem bare ned, så drejer den hele vejen rundt, og så scanner den, hvis der er nogen i nærheden. Hvad vil du med den der bot der? Jeg har bare købt den. Det er vores teammate. Nå, købte du ikke den der? Nej, det er ikke den, man kan købe. Det er... Nu er det Night Heroes, man kan købe som teammate, åbenbart. Altså... Som var en boss herinde. Ja. Der er som i slutningen til sæsonen, var det mega nemt at få hendes medalje, fordi der skal man bare dræbe den der... Præcis den der NPC. Og så fik man medaljen, våbnet og... Så du skal ikke dræbe de der røde øjne der? Ja, dem skulle man ikke dræbe. Man skulle heller ikke dræbe hende så svært. Ligesom i sidst, man skulle bare, hvad hedder den? Kom, vi går derover. Gå derover. Ja, jeg åbner bare lige den her med green. Strawberries. Det vil jeg gerne have. Ah! Jeg har ikke glemt det syge. Men kan andre sagtens også tage det, eller hvad? Det kan de det godt. Hvad? Kan andre kan også godt tage det. Det tror jeg. Skal jeg skynde mig? Godt, kan du vende med at åbne det til jeg kommer? Jeg er næsten lige bag dig. Ja. Men du må gerne åbne det, du må bare ikke lige tage noget. Det er for shotgun. Det er for et eller andet. Ej. Hvis det er noget lort, så tager jeg det. En sniper. Vil du have et bat eller en sniper? Hvad? Vil du have et sniper eller et bat? Jeg har allerede bat, så bare tage bat. Er der ikke en der? Jo, hvad sagde jeg? Det er lort. Hallo, lad være med pige! Hvorfor det? Hvad skulle du have Ja, gjort? så kunne vi gå rundt med ham, og så kan vi gå over til vores teammate. Vi har en... Ja, så kaste rundt med ham, og så blev teamen bare ved med at skyde efter Og os. det gør vi næste gang. Ja, men kun hvis, det står lige er, ved kun siden hvis af. det er et team, hvor begge personer er i live, fordi ellers så dør det jo bare helt. Uden de skal finishes eller noget. Eller bare sådan, kan vi godt tage en af de der, finde en bil og så til derhen til den der ting. Jeg er altså bedre med den her, end jeg er med battet. Sig det bare. Altså, der er nogen, der skyder den her.
Jamen, det kan også godt være, de der NPC'er henne ved den der bil. Eller nej, bilen er faktisk lidt langt væk fra. Nej, vi kan tage det her, fordi så får vi... så For mig. vores zone der. Jeg har dem selv. Den er også. Den her sniperen er lidt ligesom Reaper Sniper Rifle, fordi den har også 3 skud, den her. Ej, den er bare meget mere handicap. Hvad? Ej, far. De nakkede den, fordi jeg fældte mig den sidste. Eller Okay, må nu jeg dræber godt lige poppe de- den her chok, fordi at jeg skal bare... Af hvad? Må jeg godt lige poppe den her chok, fordi at jeg... Ja, bare som jeg går lige hen. Ikke tage mine dynamitter, men jeg går bare lige herhen. Ja. Med kortet. Men den der SMG, den er god. Nej. Hvad for en? Den her. Det er ikke en SMG, men... Eller lad mig lige tjekke. Er det en SMG? Det er en SMG. Hvorfor læser den så hurtigt? Jamen, den bruger altså AR-skud. Nå, okay. Men den er i hvert fald en spammer. Det er lidt ligesom Trumgun, fordi jeg sagde jo i Ja. så det er lidt ligesom SMG. Drumgun, der bare ikke er rundt. Der bare ikke er rundt. Kom, den her vej, fordi der er nogen, der skyder mig. Nej. Har du taget kortet ind? Ja. Okay, jeg skal bare lige... Lad os se. Ja, bare fordi det er meget nemmere i Syverbild. Ja. På mig? Eller nede ved mig? Bare fordi det betyder heller ikke, at vi kan Nok. bytte. Crack, så ved. Okay, der er en teammate dernede. Det ved jeg. Jeg fik også Hallo. en så Bare gå ham low og så pickaxe ham. Pickaxe! Haha! Ja, en sniper. Kan du holde de der 3 bigs? Det kunne være luks. Ej, der er også en sniper her. Ja, jeg kan godt holde den. Wow, Ja. shit! Jeg dropper Eller bare hvis mit. flag så kan vi løbe hurtigt. Så tager lige min... Det er så fedt, man kan løbe den der. rundt. Det er sådan nogle gode splashes, det her. Ej, ikke sådan... Ja og nej, fordi hvis nu man også er i buildfight, så er det lidt dårligt, fordi så kan man ikke Ja. koncentrere sig. Splashes er altid dårligt i buildfight. Ja. Uanset hvad for en slags det er. Nej, ikke de normale, de er meget gode, men altså, de her... Ja, de fordi sådan- de giver jo kun healing, men de andre, der bliver man jo hurtigere, og så falder man måske ned. Jeg tror faktisk, at vi skal ind i zonen. Jeg er også på vej. Skal vi lige finde en bil? Der er en zipline hen med mig, så vi kan lige kan komme op på et bjerg. Bjerget er heldigvis inde mod zonen. Og ved du, hvad vores idé er? Hvad? Og så kan vi har begge to en sniper. Ja, indtil stormen den kommer. Ja. Bare med, jeg droppede mit bat, og så tog det der, de der 3 bæk. Jeg skal ikke have en blå bøs. Jeg har allerede en. Jeg har også Den der allerede. med 4K. Den er altså bedre. Den er altså rimelig god. Den er altså bedre. Hvad for en er bedre? Den her. Den er altså lidt bedre end bøst. Hvad farve er den? Lilla. Nå, det var den, vi fik derinde ved. Ja. Altså, den her season, den er blandet med sidste. Jeg ser nogle løb. Hvorhenne? Det er helt derovre. Det er helt derovre. Okay, jeg prøver lige at få et skub. Nej! Ja, headshot. Vi skal push. Vi skal push der headshot derovre. Headshot. Var det ikke lidt vildt, Jalle? Jo. Bare Tom bliver nok Jeg kan ikke særlig overraskende, fordi det er næsten 500 meter. Bare Tom. Knockede du ham, eller headshotede du ham bare? Jeg headshotede ham. Og så nåede jeg lige at skyde ved efter. Så Ej, jeg har døde set han sådan nogle ikke. syge clips på
på Fortnite. Hallo, hvis der ikke er de der damages... Nej, på mig. Ja, jeg tror, det er dem. Okay, de spam. Lad den ene gå ned ad kværet. Jeg tager ham. Ja, jeg får teammaten til at heale mig. Teammate, heal mig dog. Hallo teammate. Død, den ene. Bare som vores teammate gider åbenbart ikke at heale mig. Sådan, så gider den. Og jeg har jo big så. Og der er sikkert også noget. På os. Jeg er lige igen. Jeg gemmer mig lige bag et træ, og så kommer nogle pigs. Jeg bliver altså lige nødt til at få nogle pigs, så kommer jeg på noget. Sådan. Nej, det er du. Du er væk. Jalle, ind. Kør. Nej, vi kører mod medaljoner. Helt er det er klart. Vores ene dækker også... Ja, hop ud. Okay, der er nogen lige fremme. Bare dem. Godt. Du skal lige poppe til dig vest, tak. Ja, der er et til der til dig. Så kommer jeg til at... Okay, bare sådan, okay, jeg lige popper en af dem her, for jeg kommer til at gøre sådan. Ja, hvad er det jo? Ja. Det er den sletmæk, der hvor man dropper dem, og så får man healing ind, hvis man er inde i det her grønne. Men det gælder ikke for shield, tror jeg i hvert fald ikke. Og det gør det ikke. Kom, vi skal ind i zonen. Altså sprites og de der turtles og alt muligt er stadigvæk med, så det er sådan en blandet season. Ja. Skal vi tage op på øen eller ikke? Jeg hader, når det er sådan en blandet season. Man tror bare, man klæder sig, men så er det bare sådan stadig samme mat, bare... Ja, der er også kun kommet sådan et nyt våben, der er sådan, hvor man skyder. Og ellers så er der kommet penge tilbage, men der er kun kommet et nyt. Og det er den der, du kalder for det. Ja, jeg ser bare lige, hvad der ligger her. Synes du, den der nye lasergun er god eller ikke? Hvilken en? Den har lasergun. Jeg har ikke fået den. Jeg vil komme til at launchpadden. Ja, der. Klarer vi op på øen eller ikke? Øen? Ja, vi kan godt tage på øen. Må jeg gerne få medaljen? Og våbnet, det er den der, man kunne få på toget sidste sæson. Den der med fik af jer. Som du næsten lige før sagde var bedre end Striker Burst. Hvor jeg får. Den er selv i Mythic Striker Burst. Altså den man kan få med Frost. Nu kan man få den. Men det er faktisk, altså jeg føler sådan lidt, det er sådan lidt Marvel-agtigt. Ja, det er season blandt. Det er sådan en season der er blandet med 2 andre. Ja. Men den her season har jo ikke været her, så. Ja, så det er jo en ny season der er blandet med 2 andre, fordi det sidste sæson og Marvel sæson. Altså det er som. Jeg tror min idé er bare stå på den her ø og bare stå her. Ja, jeg håber vi kan vinde det her game, når vi har taget 2. Ej, så sidder han stadig med den der. Hvad? Ej, man kan jo gøre noget, når det er sygeligt, eller hvad den er. Han bruger den der. What? Ved jeg da. Det er for vildt. Det er der, den går væk. Du kan bare gå til siden. Det er bare headshot. Eller det er godt, han pusher dig, fordi det er... Jeg har allerede en chokklip, du kan bare tage den ned. Ja. Hallo, har du overhovedet? Der var ikke nogen med den jump. Jo, jeg har taget den. Lad mig lige se, hvad den gør. Og det er min shotgun, det der. Når det når jeg healer, så spawner der automatisk en shield bubble. Eller lad mig lige se, om den gør mere. Ja, det er det, den gør. Nej, bare skal vi ikke gå derhen og tage den der bil. Der er da også sindssygt godt loot i, hvis man dræber dem.
Okay, så vil jeg gerne have noget lille, fordi jeg har ikke engang nogen shotgun, så jeg skal have en god shotgun. Ja, du tager bare shotgun. Det er for, hvis der er en AR. Du kan tage det, hvis der Hvor er kommer botten så? Ellers så skal vi have sat en granat her. Har du nogle af dem? Ja, der er nogle. Ja. Ikke lige til Og så begynder der at spawne en masse ja, det ved jeg godt, det ved jeg godt. Ja, Jeg har så skal vi prøvet det. have Jeg havde virkelig meget. Hvad? Jeg havde virkelig meget. Ja, og så når den så er oppe i toppen, skal man så se. Ja. Om hvor det er faktisk et godt sted, at vi gør det her, fordi så... Det er også lige inde i zonen. Det er lige i midten af zonen. Se, der var Louis. Du tager bare shotgun. Okay, den skal jeg så meget have. Altså, hvorfor sagde du, det var godt? Du skulle sagt, at der var mega godt loot. Altså, jeg skal bare have fuld healing med. Jeg har fuld epic loot. Ikke andet. Sådan helt ærligt. Ikke andet. Hvordan skal vi jeg har ikke engang noget rare. Jeg har kun epic, mythic og legendary. Har du mythic og legendaries? Ja. Altså, legendaries, det var... Ja, bare sådan Hallo. Sig stille. Vi skal bare blive her. Bare blive her bag træet. Men skal vi fight medaljen eller ikke? Vi kan bare sidde her og blive bag træet, og hvis de kommer tættere på, så skal vi bare lige headshots mig. Har du noget healing med? Nej, jo. To chok dogs. Ja, og så har vi også lige big. Jeg tager lige begge med herom. Jeg har meget healing med. De kommer over. Ja, jeg ser det. Op på taget. Jeg har taget cracks. Sniper. Eller kom vi pusher. De er begge to low. Okay, de begge to er her. Jeg kommer. En, to. Jeg har det der. Jeg vil gerne tage medaljen. Men det er ikke lige det. Der er nogle andre, der kommer og pusher. Hallo, han er cracked. Han er hvid. Ja! Må jeg... Nej, du vil tage mammuten, Bertram. Du vil tage mammuten. Hvor? Der. Ja, godt. Jeg tager mythic shotgun. Altså, vil du høre mit loot? Mythic er legendary pistol. Jeg har kun mythic og legendary. Ja, der er et team herinde ved mig. Nok. Og den anden er hvid. Ej, de sidder på øen. Jo, jeg tror faktisk, vi er dem, der har det bedste loot. Ja, bare sådan, jeg har så godt. Har du alle medaljerne? Ja, vi har alle medaljerne. Må jeg ikke lige få nogen? Må jeg ikke lige få en bare? Jeg må lige se, hvad de gør overhovedet. Jeg skal lige se. Bare giv mig en, det er lige meget. Hvilken en? Det skal bare være god en. Der må jeg så gerne få en af dine. Altså ikke medaljer, men et eller andet, bare en af... Hvis du har et eller andet. Godt for min mammut. Ja, tak. Så må du få min epic sniper, hvis du ikke har den i forvejen. Skal vi også op på øen? Jeg har en shock med. Ja, det er sådan. Jeg tror så, at vi vinder vores tredje game. Så det er mit tredje game, jeg har vundet i denne sæson på 1,5 dag cirka. Det er mit andet. Okay, de skyder efter mig. Skal vi tage op på øen? Nej, de sidder her, Jeg ser dem. 38. Jeg tror, de har en teammate. Der. Ja, de har en teammate, men jeg tror ikke. Stop med. Der er en mammut til dig, der var som. Hvor? Det er godt.
Må jeg gerne tage den der legendary? Jeg er fuld legendary her. Nej, jeg er bedre med... Eller nej, jeg tager faktisk den. Den hader jeg. Men hvis jeg havde Okay, taget den, der er så... et team tilbage, der er et team tilbage. Ja, nu er det lidt ligegyldigt med, om vi har healing med. Eller nej, det er det faktisk ikke. Jeg har lige lidt med for en sikkerheds skyld. Jeg har en fuld chok med. Jeg tager så 3 medkits med, men jeg har også en chok. Kom, vi går den her vej. Nej, jeg droppede den der legendary, og så tog jeg bare min epic striker burst med i stedet for. Den er bedre. Jeg tror seriøst, vi har det bedst. Det har vi. Vi har alle medaljoner. Og jeg tror næsten, vi har alle mythics. Alle buske. Kom, så bare her. Jeg tror, de skal rykke nu. Det kan være, det var dem, der var oppe på øen. Nå ja, de stager på øen, tror jeg faktisk. Ja, det er de, det er de. Men de bliver nødt til snart at komme ned. Nej! Nej! Ej, men vi havde i hvert fald det bedste loot. Men hvis I gerne vil se flere videoer, hvor vi tjekker de nye sæsoner ud, så skriv den i kommentarfeltet. Vi ses.